Hej, og velkommen til videoen Få et overblik. Vi skal nu kigge på, hvad det er for nogle kurser, du skal have ifølge flagmodellen, og vi skal lave en studieplan. Det er en plan, som indeholder de obligatoriske kurser og de valgfrie kurser, som du skal have i løbet af dit studie. Og den her plan, den kan være med til at give dig et overblik og ro i din uddannelse, så du ved, hvor det er, den peger hen. Hvordan laver vi så en plan? Ja, først så starter vi med at kigge i studieordningen. For at finde frem til studieordningen, så skal du gå ind på DTU's hjemmeside, tryk på uddannelse, og gå hernede, så står der studieordninger. Du kan også se linket direkte til, det er sdb.dtu.dk. Vi kigger her på bacheloruddannelsen, så den går vi ind på. Og så skal man så vælge sin specifikke retning. Her vælger jeg at kigge på matematik og teknologi. Først så kommer lidt generelt overordnet information om, hvad studieordningen er, og så også denne her oversigt. Det er en rigtig god idé at orientere sig i studieordningen, da det er her, der vil stå de regler, som man er underlagt, når man tager uddannelsen. Sørg for at få den læst igennem, og hvis du er i tvivl, så snak med studievejledningen. Vi vil her kigge på de kurser, man skal have, så derfor trykker vi på kurser. Her kan vi se de kurser, man skal have, som er delt ind i flagmodellen. Vi har de naturvidenskabelige grundfag, længere nede teknologiske linjefag, projekter og almene fag, og så valgfrie fagblok. I den valgfrie fagblok fungerer det sådan, at du kan godt tage kurser fra de andre fagblokke, så du kan få det studie, du gerne vil have. Men det er sådan, at de fleste uddannelser har inddelt forskellige anbefalede studieforløb, som har hver sit fokus. Vi vil nu prøve at finde dem her. De kan være rigtig gode til at give dig et overblik, give dig nogle gode idéer. Vi prøver at gå ind på DTU's hjemmeside, vælger uddannelse, tager vi bachelor, og her skal man så vælge den retning, som man du læser på. Jeg tager matematik og teknologi, og her er så en masse information om retningen. Her kan vi så klikke på studieforløb. Det kan godt være, at de forskellige studier, de har lagt det lidt forskelligt på hjemmesiden her, men det er generelt i det her område. Så går man ind på studieforløb. Der er så 7 forskellige anbefalede studieforløb, som har hver deres fokus. Hvis vi prøver at tage den her matematik, modellering og beregninger, så kan vi se, at de har valgt de kurser, som man skal tage, og fordelt dem ud på de forskellige semester på din bachelor. De er meget gode, de her anbefalede studieforløb, til et udgangspunkt for, at du kan designe netop dit eget studie. Udover de her anbefalede studieforløb, så kan man også se de første 2 semester, som er en god lille guide til dig, nu når du er ny på DTU, og du kan se, hvordan din uge den kommer til at se ud. Det er nu din opgave at sætte dig ind i, hvordan din uddannelse er bygget op, hvilke kurser der er anbefalet, og hvornår du skal have dem. For at hjælpe dig lidt på vej med det, så vil jeg introducere dig til et nyt værktøj, som kan hjælpe dig med at strukturere netop dit studie, det hedder studieplanlæggeren. For at komme ind på studieplanlæggeren, skal vi ind på kursusbasen. Her finder vi så lige et kursus, som vi skal have, og vi siger, at det er ingeniørarbejde, og det kan vi så lægge i kurven. Så trykker jeg på studieplanlægger, og så har vi det kursus, vi lige har valgt herovre i kursuskurven. Det flytter vi så til et semester, og så kommer det der. Her kan vi så få den til at vise det skema, som vi vil komme til at have. Så det vil sige, at vi kan se, at om onsdagen i det her semester, der skal vi have ingeniørarbejde. I denne her video kan vi ikke gennemgå i detaljer, hvordan du skal opbygge netop din uddannelse. Men vi anbefaler stærkt, at du går ind og finder de obligatoriske kurser, og får lagt dem ind i studieplanlægger til at starte med. Når du så har gjort det, så har du et bedre overblik over din semester, og kan derefter begynde at lægge de andre kurser ind, som de teknologiske linjefag og de valgfrie kurser.